Hej, det her er Futte. Han har fået wellnesskår i 2,5 år. Futte er en hund med højt aktivitetsniveau og kræver en del pelspleje. Futte har desværre også allergi, som kan give ham kløe og irriteret hud. Vi valgte wellnesskår, fordi det er hypoallergensk, proteinrigt og med et rigt indhold af naturlige omega-3 og 6 fedtsyre, som støtter godt op om hud og pels. Vi er blevet råd til at vælge foder med kun én proteinkilde, og derfor valgte vi wellnesskår. Futte får Adult Ocean, som er kornfrit og hvor fisk er eneste proteinkilde. Siden Futte er startet på Wellness Core, har hans hud og pels været meget bedre. Pelsen holder sin flotte perlemorshvide farve, og han er slet ikke lige så plaget af kløe og irriteret hud længere.